Elsker du at grille laks, eller kan du bare godt lide at give din mad en lille smule røg, hvor du styrer det lidt, så er det en rigtig god idé at bruge de her sædertræsplanker. To stykker i en pakke køber man, og her gør man bare det, at man lægger den ind på grillen. Man giver den som grillstræk, den giver en lille smule brand på den ene side. Når du tager den af igen, så lægger du så din fisk, eller hvad det er, du skal grille, ovenpå, hvor det brændt er, og så lægger du den på grillen. Man kan lægge den i vand inden, men det prøver man ikke. Så jeg lægger den bare lige på grillen først. Jeg kan dufte, at det dufter sådan af det her cedertræ, så den nu er planken klar til at komme af grillen. Og man kan se, at den har fået lidt ny farve, og den giver det sådan røg. Nu skal jeg lakse den over på planken, og så skal der nogle chilinødder på toppen. Laksen bagt på grillen i cirka de her 18 minutter, og den er bare klar til at blive serveret. Ser det i hvert fald ud til. Her er den lige af. Utrolig smuk i farven. Så flot grillet over det hele. Med chilinødder på toppen. Og planken gør jo det, at den afgiver en lille smule røg hele tiden, imens den bliver grillet. Og så skal det bare lige have en lille smule friske krydderurter på toppen. Jeg skal også have nogle nødder med her, så man kan smage det samme. Sprødheden for nødderne, smagen for den her røde laks, det er så delikat. Det smager virkelig fantastisk. Så når du skal grille laks næste gang, så brug en sædertræsplanke, så bliver det rigtig godt.